Hej, Buggen! Det vi så skal i dag, det er, at vi skal ud og lave nogle pranks. Jeg sponsorerer kampagnen Sluk den, eller vi slukker den for dig. Vi skal ud og lave nogle pranks med dem derovre, og så ser vi, hvad der sker. Prank, prank! Run. Run.